så er der budbør efter den. Lad os se, hvad det er. Og en lille havre. Ej, hvor dejligt. Det var morgens første havre, så det var skønt. Klokken er omkring 5:30. Og der har været en enkelt hornfisk. Jeg har fisket i små 20 minutter, kvarter 20 minutter. Og der var en hornfisk lige da jeg ankom. Og så har der været nogle små hug. Og så kom den her lille havre her, som faldt af sig selv her til sidst. Så, så det er rigtig fint. God start på morgenen. Jeg glæder mig helt vildt. Der var der noget igen. Lad os se, om det var en hornfisk, tror jeg. Den spjættede noget i overfladen. Det kunne godt tyde på, at det nok var en hornfisk. Men vi fortsætter og ser. Det er faktisk samme spot, jeg fisker på, som jeg fiskede på for en uge siden. Det er tirsdag i dag, den 13. og sidste gang, jeg var ude, det var tirsdag den 6. Forskellen på sidste tur og denne her tur er, at vi fisker på, der er højere vandstand, og vi fisker på stigende vand i stedet for faldende vand. Og igen, så skulle vandskiftet komme her mellem 8 og 9. Så skulle vi skifte til faldende vand. Det var lidt koldere her til morgen. Det var 13 grader, da jeg ankom. Og det skulle stige faktisk helt op til 26-27 grader i dag. Men ligesom sidst, så stopper jeg nok her omkring klokken 9. Ved 9-10-tiden i dag. Men prøv at følge med, og lad os håbe, at der skulle være flere havre derude. Sidste gang, der var det som om, at der lige var et vindue på et kvarters tid, måske en halv time, hvor de var der, ud af de 4 timer, jeg fiskede sidste tirsdag. Og ellers var det hornfisk, der huggede løs, men en enkelt fin havre lige under mål. Så lidt mere vind på i dag, det gør faktisk ikke noget, men der har faktisk været masser af hug. Jeg tænker, at de fleste af dem har været for hornfisk, men lad os nu se, om der var jo en lille ørred imellem, så selvfølgelig er de her. Nu må vi se, hvor aktive de er. Jeg har ikke set noget at springe endnu, men det kommer, og vandet ser faktisk fint klart ud. Så lad os se, om der ikke skulle komme noget igen. Så. Ui, det var en fin her. Det var helt ude i kastet, så der er lidt mere, noget mere gang i den her. Den er i hvert fald ude af vandet, den er i hvert fald over mål. Jeg har ikke vist sig siden den var helt derude. Nu kommer den her.
Den er okay, den er ikke kæmpe, men okay. Lad os se den engang. Ja, ja. Ah, den er ikke. Den er lidt mindre, end jeg havde regnet med. Tæt på mål i hvert fald. Lad os lige få den afkroget engang og lige kigge på den. Den anden havre her til morgen. Rigtig fin. Lige omkring mål. Nå, første kast efter ørden her, det var rigtig fin. Jeg vil sige, den tog helt ud i kastet, og jeg vil sige, den sprang ud af vandet med det samme, så den virkede faktisk noget større, end den var. Så, men helt perfekt. Anden ørred her til morgen, det kunne ikke være bedre. Så man lidt overrasket over, at den var så langt ude, som den var, men fedt. Totalt fedt. Den fik sin frihed igen, og vi fisker videre og håber, at der skulle være lidt mere igen. Det har i hvert fald været perfekt fiskeri indtil videre. Så lad os se, om vi ikke kunne være heldige, at der var en eller to mere. Så er der fisk på. Jeg tror desværre, at det er hornfisk den her gang. Jeg må sige, at der er masser af liv derude. Det er kun været 3 kast siden, jeg fik havreden. Så helt vildt så meget gang i den der. Nu skal vi bare lige se, om vi ikke kan komme af med den her fætter her. Så er klokken ved at være 7, og jeg har fisket i 1 time og 40 minutter. Jeg er ankommet 5:20. Jeg har lige skiftet gennemløber. Og ja, jeg har ikke mærket så meget andet end den første halve time, 3 kvarter, der fik jeg de her 2 havre, en lille en og en omkring mål. Så det er rigtig fint. Nu har jeg skiftet til den her 13 gram og prøver at se, om der skulle være lidt stadigvæk. Vandskiftet skulle være her inden for en times tid. Så nu må vi se, der er rimelig godt gang i vandet, så det... Det skulle være helt fint, men lad os se, om der ikke skulle være lidt mere herude. Jeg håber det, og jeg håber ikke, der er for meget støj for den her vind, der går direkte ind i kameraet her. Så er der fisk på. Dejligt.
Ej, den er fin. Ej, den er fin. Over mål. Flot havre. Den skal vi lige ud igen. Det er aften, og klokken er omkring 8. Det er anden tur i dag. Jeg var ude i morges og fik lidt havre der. Og havde en aftale med min makker her, som står hernede og fisker, om at tage en aftentur. Vi landede her ude på Røsnes. Der er fisk igen. Ja, tak. Vi landede herude klokken 7 og har fisket en times tid nu. Og jeg har lige landet en havre, og det første kast efter den blev sat ud. Og nu er der fisk på igen. Det er da skønt. Den falder pænt med ind. Men de er da ikke helt små, de her. Så det var dejligt. Ej, hvor er den fin. Ej, den er fin. Den er faktisk lidt større, tror jeg, end den anden. Den skal vi også lige have... Den skal vi også lige have afkroget og sat ud igen. En fin fisk. Så er der fisk på herovre også. Søren har en havre på. Fedt. Så stimen er stadig herude. Det er da helt perfekt. Tredje fisk inden for ja, 20 minutter, tror jeg. Så fantastisk. God størrelse. Det tror jeg ikke. Det er nogle gode størrelser, ikke? Det er fint, mand. Fedt, mand. Fedt. Kanon, tillykke. Fedt. Dejlig dreng. Perfekt. Kan du lige tage lige kan du lige rode med det der? Nå, klokken er... Lige ved at være 9, og vi har fisket i 2 timer. Og jeg vil sige, at efter en time, så var jeg heldig at få en havre her, mens jeg gik langs kysten og fiskede. Og så blev jeg stående, og efter den var udsat igen, så første kast, så sad den næste havre, som så var en lille smule større end den anden. Så det var super fint. Vi har haft masser af hug, og så gik der det ved, 20 minutter og en halv time, så fik Søren også på fluen en havre, så skøn fiskedag med 2 havre i morges og 2 her til aften, så og vi er jo ikke færdige endnu. Forhåbentlig har vi en times tid fiskeri tilbage, og der burde være en god chance for, at der måske kunne være en havre mere. Der har været masser af hug, en enkelt hornfisk har fulgt med ind, og ja, 3 havre på et par timers fiskeri, og alle over mål, så det er jo super fint. Perfekt dag. Så lad os se, om der kunne blive lidt mere.
Så var der fisk. Igen. Lad os se, hvad det er. Det virker. Ikke som en ørre. Det kan godt virke som en makrel. Det er en makrel. Ej, hvor dejligt.